Godmorgen venner, og velkommen til den her video. I dag der er det altså tirsdag den 22. oktober, og jeg synes det var længe siden, at jeg havde vlogget, så det tænkte jeg selvfølgelig, at vi skulle gøre i dag. Klokken er 8:02. Jeg har stået op og gjort mig klar, så nogenlunde, og er i gang med nu at lave mig lidt morgenmad. Jeg har lavet mig en kop kaffe, som I har set, og så er jeg med lige at riste en bolle, fordi vi lige havde en tilbage og noget kylling på læg, der lige skal spises, inden det bliver for gammelt. Jeg skal selvfølgelig også have mine vitaminpiller og medicin. Jeg spiser 2 gigtpiller morgen og aften. Det er det, der hedder salicylurin, som jeg har fået lov til at blive med at spise her, selvom jeg er gravid. Der er nemlig ikke nogen risici ved at tage det her gigtmedicin. So far, so good, hvilket er virkelig rart. Selvfølgelig vil vi baby det allerbedste. Men at jeg også kan undgå at have smerter under graviditeten, er jo bare fantastisk, fordi hvis jeg har det rigtig godt, så tænker jeg, at han har det endnu bedre. Det bilder jeg mig i hvert fald ind. Så tager jeg en fiskeolietablet om morgenen. De anbefaler jo, at man spiser fisk. Jeg tror, det er 2-3 gange om ugen. Og jeg føler ikke, at jeg kan holde den der. Altså, jeg kan sagtens spise fisk 1 gang om ugen. Men jeg har svært ved at holde den på de der 2-3 gange. Så derfor så tænker jeg, at jeg lige så godt bare kan tage det her tilskud. Og så tager jeg jern om aftenen, fordi der indtager jeg ikke mælkeprodukt, når min bolle er færdig. Så er der simpelthen morgenmad. Jeg tager lige lidt vindruer til min bolle, fordi normalt så bliver jeg helt mæt af en bolle, men det gør jeg så ikke længere. Så jeg spiser lige lidt vindruer til, drikker lidt juice, og så vil jeg hurtigt få set mig lidt YouTube imens. Så fik jeg altså spist morgenmad, og jeg har lige placeret jer i vinduet, fordi der er simpelthen bedst lys. Det er ægte blevet efterår, så nu går vi også tiderne i møde med absurd dårlig belysning i vloggen. Men det, der simpelthen skal ske i dag, det er, at jeg her senere i dag skal ud og genprøve min brudekjole. Jeg var nemlig til brudekjoleprøvning i lørdags 2 forskellige steder og fik prøvet en masse forskelligt, og det var seriøst en fantastisk dag. Jeg har også vlogget det hele, men umiddelbart så kommer videoen først ud efter vores bryllup næste år. Der er jo kommet en masse nye til på kanalen. Tusind tak for det, og velkommen til jer. Der er rigtig mange, der har spurgt ind til, om vi skal giftes imens jeg er gravid, og det skal vi ikke, nej. Vi skal først giftes til sommer 2025. Så derfor så har jeg altså nået at føde, og lille manden er cirka 4 måneder til den tid, alt efter om jeg går over tid eller ikke. Men brudkjoleforretningerne anbefaler mig så at prøve kjolerne nu, inden at mausen blev alt for stor, fordi hvis jeg ventede til efter fødslen, så vil mit udvalg være meget mindre, og så har jeg altså en skræddertid, eller hvad det hedder, når jeg har født, og min krop ligesom er ved at blive sig selv igen. Altså det er jo det, man ikke ved. Jeg aner ikke, om jeg kommer til at ligne nogenlunde mig selv efter fødslen, eller om min krop kommer til at være helt anderledes. Jeg er i hvert fald forberedt på begge dele, så derfor er det meget rart, at jeg lige kan komme ind til en skrædder derefter og få syet kjolen 100% ind eller ud, eller hvad der skal ske. Men jeg har simpelthen sovet på den nu, og jeg er 100% sikker på, at jeg har fundet drømmekjolen. Det var jeg sådan set allerede i lørdags, men nu prøvede jeg lige at være den voksne ansvarlige og gå hjem og sove på den. Og så er meningen, at jeg betaler den, så den altså er i hus. Så tjek, tjek, tjek. Jeg skal altså også lige mødes med Victoria i dag, og vi havde egentlig ikke lige planlagt noget, og så spurgte jeg hende, om hun kunne have lyst til at tage med i dag, så kunne hun også lige se mig i brudekjolen, hvis hun havde lyst til det, og det ville hun altså gerne, og så spiser vi lige en gang frokost bagefter. Man bliver simpelthen så forpustet. Ja, det gør man. Nå, jeg tænkte lige hurtigt at vise jer. Hvis ikke I ved det, så elsker jeg jo at hækle. Jeg startede med under corona at lære at strikke, men fandt rimelig hurtigt ud af, at jeg synes, at hækle er meget sjovere. Så jeg er altså netop lige næsten blevet færdig med det her tæppe til lillemanden. Jeg løb selvfølgelig tør for garn lige inden målstregen. Jeg manglede seriøst kun lige den sidste kant herhen til det her hjørne. Altså herfra og herhen til. Så typisk. Men ellers så er tæppet altså færdigt, og jeg synes, det er blevet mega, mega cute. Jeg kan se, det ser lidt mere blåt ud, tror jeg, på kameraet, end i virkeligheden. Der er sådan en støde blå, og jeg synes bare, at det er mega nuttet og hyggeligt, at jeg selv har lavet det her. Og det næste projekt, jeg er gået i gang med, det er faktisk et strikkeprojekt, og jeg har jo ikke, som sagt, strikket i mange år.
Men nu har jeg så kastet mig ud i det, og jeg er i gang med en lille striktrøje fra Petit Knit, også til lillemanden. Jeg har lige lavet halskanten her, eller sådan halskraven, hvis man kan sige det sådan. Og er nu gået i gang med at lave udtagninger, så at der kan komme skuldre og sådan noget på. Og den skal altså primært være beige, men så kommer den til at have lidt mørkeblå striber inden i sig også. Så det synes jeg er mega hyggeligt og alt for cute, at jeg kan sidde og lave det her til lillemanden, og jeg nyder det helt vildt og sådan kobler ret meget af, når jeg laver det. Jeg tænker lige hurtigt, at jeg vil sætte en vask over, og så skal jeg altså lige have arbejdet, inden at jeg skal ud af døren. Så jeg skal også lige nå noget at sende dagens ordre, eller gårsdagens ordre. Så der er lige lidt forskelligt på programmet, og jeg kan godt mærke, at jeg bliver så hurtigt forpustet og mere træt, og jeg er jo sådan set kun halvvejs, så ja, det bliver jo nok værre endnu, tænker jeg. Jeg har altså lige været nede og pakke dagens ordre, lige betale nogle regninger, og nu skal jeg lige med pakkerne ned i pakkeshoppen, og så kører vi altså mod Køge med os med Victoria, og så skal jeg prøve brudekjolen igen. Yay! Jeg vil også have en. Jeg holder viften væk. Nej, viften? Ja, det er godt. Åh, du har hakket den lige med kniven. Kan du ikke bare sige syg? Sådan en food ninja. Ja, præcis. Så er jeg altså sammen med Levik. Vi sidder lige i Køge og har været inde og prøve brudekjolen igen. Og har lagt betalingen. Så nu er den købt. Ej, det er så dejligt. Det er så vildt, og de var mega søde. Det er klart en anbefaling at gå derind. Det hedder Furmans, tror jeg, man siger, i Køge. Nu skal vi bare lige hygge lidt, og vi sidder ved noget, der hedder Cups and Cones. Jeg kender det ikke lige. Men lækkert er det. Og der er en vips. Altså, de burde da være døde på det her tidspunkt over. Ja. Prøv at få den væk. Ja, gå væk med dig. Nå, men vi har i hvert fald... Nej, jeg skal ikke spise min pandekage. Det er min. Nå, men altså, vi har bestilt en kaffe hver. Og skal ikke tage jer hende? Ej, nu er der, nu er der så to. Er der tre? Hej. Jeg er godt på. Nå, mindre kaos i klippet her, ikke? Gik indenfor. Ja, vi gik ind. Så nu kan vi nyde vores pandekage i fred. Det var for kaotisk, det andet. Ja. Hej, Pillebop. Skal du tisse? Så er jeg altså kommet hjem igen. Tørretumleren, den kører lige her i baggrunden, så det håber jeg går. Jeg fik jo altså som sagt købt brudekjolen. Jeg har fået et strømpebånd med hjem. Kjolen og sløret er bestilt, så der får jeg en besked omkring 5 måneders tid, om at jeg kan komme derind og prøve. Men vi har aftalt, at alt efter, hvornår jeg har født og sådan noget, så udskyder vi det lige en lille smule med prøvningen, så at den ikke er for, bliver syet ind forkert. Og så fik jeg altså sådan en fin lille flaske rosé med her, mega god stil. Og umiddelbart så var det en mega flot flaske. Ej, men se lige hvor fint. Der går jo så sjovt nok lige et godt stykke tid, før jeg kan drikke den. Men det kan være, at den skal gemmes. Eller det skal den, for jeg vil gerne selv drikke den. Den kan nok nydes på et tidspunkt, måske næste sommer. Nu kommer Thomas hjem, og han har været på arbejde og hente. Det er ham, der dytter. Han har hentet en seng. En træmmeseng, som vi har købt brugt på Marketplace. Det er en stokkeseng. Den der stokke sleepy. Hvor at den både kan være lille og mellem og stor, sådan, så de kan bruge den fra nyfødt og til de er, ja, sådan noget, 6 år. Jeg kan ikke helt huske det. Men den fandt vi brugt i en virkelig fin stand til kun 1800 kroner. Så jeg tænker, at jeg skal hjælpe med at bære den ind nu. Hej. Jeg er lige høj. Velkommen hjem. Nå, men skal vi bære en ting ind? Jeg går lige ind, ja. og så kommer jeg ud, så jeg kan bære ting ind, ikke?
Vi bøjede ind. Thomas bare det ind til døren, så jeg kan sgu bare tage dig ind. Tada! Det er fandme i orden. Altså 1850 kroner, og der er både en lille madras med til nyfødt, og den store madras med til tumling, eller sådan, når han begynder at kunne rejse op og sådan nogle ting, så skal han selvfølgelig ikke ligge i den lille, eller når han bliver for lang til den. Der står 7 år, kan jeg se, kan han bruge den. Så det er simpelthen så skidesmart, og den er seriøst i pæn stand. Den skal lige have en vask, både madras og stellet. Og så tror jeg lige, at jeg bare lige dupper med en mikroskopisk malerpensel de få steder, der skræmmer. Men det er fandme i orden. Hvad? Render rundt i underbukser? Jeg tænker faktisk, at jeg vil få samlet den lille del, altså mini-udgaven af den her trammeseng. Og så tænker jeg, at det ikke er lidt tidligt. Kommer han ikke først ud om 5 måneder? Og jo, det er lidt tidligt. Men der er jo en del af det her, som vi ikke skal bruge. Og lige nu fylder det rigtig, rigtig meget. Jeg har også lige båret den ene madras ud. Så derfor kunne det være meget rart, at man ikke lige pludselig så skal samle den og tror, man har taget de rigtige dele fra til den lille, og så ligger det andet på loftet, og så skal man på loftet og bla bla. Så jeg tænkte at samle en lille del, og så kan resten komme på loftet, indtil det skal bruges om et års tid-agtigt. Så lad os egentlig bare gøre det. Og så fordi det er jo lidt hyggeligt. Så hvorfor ikke? Så fik jeg den altså længe ventet samlet. Det tog lille tid, fordi skruerne jo ligesom ikke havde numre på, som de normalvis har, når den er ny. Så jeg skulle lige bytte rundt på nogle skruer et par gange. Men den står seriøst så fint. Jeg tror, jeg fandt et lille bitte hak et sted, som jeg jo så nærmest ikke... Jo, der. Jeg ved ikke, om det overhovedet er noget, I kan se på nogen måde. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Der er en lille bitte rise der. Men det er jo seriøst så lidt, og jeg tænker lige at tage en miniature malerpensel, bare lige at dup her i de her små prikker, så tænker jeg, at det nok skal forsvinde. Og madrassen kan man jo slet ikke se, er blevet brugt overhovedet. Der er jo ikke en plet, men jeg tænker lige at vaske den alligevel, når vi nærmer os. Og så kan man jo også udvide den, så den bliver større, og tage bunden ned, eller sådan sænke bunden. Og så er der faktisk også sådan en med til, hvis man vil have sådan et, ja, hvad hedder det? Sådan et, ikke et gardin, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Sådan et, men... Der ser det cute ud. Ja, et telt. Jeg tror, jeg ved, hvad jeg mener. Men simpelthen så fint, og en virkelig, virkelig god pris, og vi er glade. Vi er glade. Så nu rydder der ikke lige så meget herinde. Jeg rydder lige lidt der, det skal jeg lige have fjernet. Men så kunne resten altså komme på loftet. Så det er bare helt perfekt. Yay! Der er fuld gang i køkkenet her. Vi skal simpelthen have flæskesteg. Vi havde lige en halv flæskesteg i fryseren, og der er kommet gode sprøde svær. Og brun sovs nok til 12 mennesker. Og kartofler. Mums. Så jeg tænker altså også, at det er mit clue til at afslutte den her video. Så hvis du har set med helt hertil, så hop ned og skriv flæskesteg i kommentarfeltet. Husk endelig at like den her video, hvis du kunne lide den. Husk endelig også at subscribe til min kanal. Eventuelt tryk på klokken, så får du altså en notifikation hver gang, at jeg uploader en ny video. Tusind tak, fordi du har set med. Og så ses vi altså bare i min næste video. Hej.